skæve eksistenser. Tusind tak for en fantastisk oplevelse. Lad os lige klappe dem rigtig godt på vej ud af scenen, venner. Og med det er fredagens underholdning her op til Vordingborg Festuge faktisk nået til vejs ende. Barne har åbent lidt endnu, så forsyn jer lige med en ekstra fadøl til lige at fordøje denne her musikalske lækkerbisken af en koncert. Og kom igen i morgen, venner. I morgen er det sidste dag med Vordingborg Festuge, og så har vi som sædvanligt lagt i kakkelovnen til en gigantisk fest. Vi starter jo kl. 12 med det traditionsrige sillebord. Der kan I stadig nå at købe billetter på i kaffeteltet til 50 kroner, der er kaffetelt både hernede på pladsen og på Borgserringet. Og så kan I også bare møde op i morgen kl. 12 og se, om der er flere pladser til sillebordet, hvor man kan drikke og købe sig til snaps og øl og alt muligt andet og sidde og få en lille bimmel.